Jeg vil lige vise en shepherd's carry. Jeg har en størrelse 4, og det er min base size minus 3. Så, er du klar? Ella er her. 1, 2, 3. Ui. Ja. Og jeg har den korte ende over den ene skulder, og en lang ende over den anden. Og den korte ende, den er så lang, at den kan holdes mellem mine ben. Så laver jeg et sæde. Det gør jeg ved at samle de to kanter, topkanterne. Ella er her. Så samler jeg den korte ind mellem mine knæ, og så tager jeg chestpasset henover. Og der kan man godt, og så tager jeg det op over ryggen her. Der kan man godt blive fristet til at tage det op over skulderen med det samme. Men så får man en dum vinkel, når man skal stramme. Så derfor så holder jeg den egentlig nede. Og det jeg så også gør nu, det er, at jeg tager min bottom rail her, og fører hele vejen rundt og sætter under hendes knæ, mens jeg lige sådan strammer til. Fordi så har jeg en stram bottom rail fra start af. Og så bliver hun så højt, som jeg sætter hende. Når jeg så skal stramme det her chestpas, det er jo smadret løst, og det er svært. Hvis jeg har den op over skulderen og hiver her, så sker der ingenting. Så det er i stedet for det, at jeg tager den ned under armen. Og så prøver jeg at stramme nærmest lidt bagud. Altså sådan, jeg faktisk hiver væk fra mig selv om bagpå, mens jeg fører det herover. Så kan jeg godt få det strammet nogenlunde. Og det samme, min top rail, den var jo sådan nogenlunde, min bottom rail var nogenlunde stram. Men jeg gør sådan det samme hele vejen igennem. Det vigtigste er i virkeligheden, at top rail skal være stram. Se. Og når jeg så har det, så kan jeg så tage den op over. Altså det der med at tage den bagud, det er jo kun vigtigt ved rigtig grippy vikler som den her. Når jeg så har rettet mig op, så strammer jeg lige bottom rail en gang til. Og her er det så, man normalt vil lave eld på. Det kan jeg jo ikke med en altså shepherds og også det samme med freshwater, fordi den jo går under mit chestpas. Det man kan gøre, hvis man har behov for at stramme ekstra her, så kan man hive den her lidt op, og så kan man tage fat i det, man lige har behov for. Og så kan man faktisk godt lave lidt af et L-pull. Nu får jeg lige strammet top rail lidt mere. Og hvis jeg har behov for, at stramme det hele, så kan jeg godt lave lidt af et L-pull. Og så laver jeg sandwicher lige. Og nå, skal vi strække ben nu, eller? Og så skal jeg selvfølgelig have strammet den her ned igen. Og der kan jeg også lige hoppe lidt. Og min bottom rail er stram. Sådan der. Og så tager jeg bare et ring her. Og afslutter med. Grunden til at jeg foretrækker en ring til shepherds, det er fordi, at så er det nemmere at efterstramme. Fordi bagefter så kan jeg bare lige gøre, hvis jeg så lige får behov for at hoppe lidt, så kan jeg bare lige gøre sådan her. Og yes. Ja, så det var sådan, jeg laver shepherds. Ej, okay, den her den fik jeg så overhovedet ikke strammet til bagefter. Men det kan jeg jo så gøre nu. Og så føre den her ned under. Og så fordi det er en ring, så kan jeg bare stramme efter, som jeg får behov for. Sådan. Det var det. Nu skal vi ud i skoven.